Velkommen til denne præsentation af en lille serie af videolæringsfilm, som handler om byggejura. Det vil tage udgangspunkt i bogen her, Introduktion til byggejuraen, og er altså et supplement til bogen og en slags læsestøtte, læsevejledning til bogen. Og kan selvfølgelig også bruges, kan man sige, strengt taget uden bogen til sådan ligesom at få en meget overordnet generel idé om, hvad det drejer sig om, når vi taler om byggejura i Danmark. Og det vil forme sig med fire overordnede emner, kapitler, kan vi sige. Det første, det drejer sig om lige at stifte bekendtskab med nogle helt afgørende, grundlæggende juridiske begreber, som er nødvendige at have en forståelse for simpelthen at kunne forstå resten af det, der bliver snakket om. Så det er ligesom en forudsætning for resten. Anden del handler om indgåelse af byggeriets aftaler. Det er primært entrepriseaftalen, men også rådgiveraftalen. Vi kommer også til at se på enkelte andre aftaler. Tredje del handler så, når vi har indgået aftalen, om hvad er det så, aftalen indeholder, aftalens indhold og konsekvenser for parterne. Og den fjerde del, den fokuserer så på, hvad man måske kunne kalde de tekniske rammer for byggeriet i Danmark. Der er jo en lang række krav, som man skal overholde, og ting man ikke må, og ting man skal, osv. Så altså ligesom det store korpus af krav fra forskellige kilder, som spiller ind på byggeriet. For at gå en lille smule dybere i de her hovedemnerne her, så kan man sige, at det her med indgåelseaftalen, der er der jo selvfølgelig baseret på almindelig aftaleret, kan man sige, men inden for byggeriet har man jo meget ofte anvendelse af en eller anden form for udbud eller licitation i forbindelse med aftaleindgåelsen. Det er jo noget, som offentligt associerede bygherrer er tvunget til, når aftalen ligger inden for visse økonomiske grænser, så skal den konkurrenceudsættes. Og det er et system, som det ofte er vanskeligt for folk, der ikke er inde i det i forvejen, at forstå. Så her handler det altså om at komme lidt ind i det. Det er jo sådan her, at når man er ordregiver og skal købe et eller andet i det her system, så vil det ender med ofte, at man sådan set ikke rigtig ved, hvad det er, man ender med at skulle købe. Det er noget, systemet har indflydelse på, og man ved heller ikke, hvem det er, man indgår aftale med. Så det er jo en mærkværdig situation, som ikke umiddelbart giver mening. Og det skyldes, at systemet skal på en gang tilgodese en lang række forskellige og indbyrdes modstridende hensyn. Og før man ligesom har fået en fornemmelse og en forståelse af, hvad det drejer sig om, og hvordan man så inden for de rammer, det giver, uanset om man er på den ene eller den anden side af bordet, hvordan man så kan manøvrere og gøre sig spilbar og opnå det for en selv optimale i situationen. Det er det handler om her, for overhovedet at forstå, jamen, hvordan fungerer det her. Man skal jo tænke på, at det offentlige eller offentlige bygherrer er en meget, meget stor del af markedet, og derudover anvendes de her systemer også mere eller mindre af private bygherrer. Så det er helt afgørende for simpelthen at forstå, hvad er det, der foregår i markedet, hvordan aftalen bliver indgået via udbudsretten. Omkring aftaleindholdet, ja, så er det jo selvfølgelig nogle aftaler, der rummer alle de almindelige kontraktretlige problematikker. Hvem er parterne? Hvad er det, de skal levere respektive? Hvor og hvornår skal de gøre det? Og hvad sker der? Hvad er konsekvenserne, hvis ikke de gør, som de skal ifølge aftalen? Hvilke misligeholdelsesbeføjelser, som det hedder, giver det så den anden part? Og hvilke konsekvenser i form af erstatning osv. osv. kan det så afstedkomme? Men derudover så er jo de her, især kan man sige måske entrepriseaftalerne, jo lidt en usædvanlig aftaleform, fordi at man indgår aftalen om et eller andet byggeri og anlæg, men ved jo ikke nødvendigvis i alle detaljer, hvor det er, man lander henne. Man indgår en aftale om noget, som jo ikke findes endnu, og som i en eller anden forstand kan undergå forskellige forandringer undervejs. Så der kan ske alt muligt undervejs i en ofte flere år lang byggeperiode,
Det kan være ting, der kommer ind udefra, det kan være parternes egen situation, der ændrer sig, eller det kan være forskellige hindringer, der kommer, når man begynder at grave, så finder man en stor sten, eller en gammel vikingegrav, eller hvad ved jeg, og hvem skal så betale for det, havde jeg nær sagt. Det er sådan set det, der er den store udfordring i de her, den her type aftaler, det er, at de skal kunne være meget fleksible i forhold til de her ændringer, som næsten med garanti kommer i løbet af en længere byggeperiode. De skal kunne rumme dem på en sådan måde, at parterne stadigvæk kan se sig selv i aftalen igennem hele forløbet. Og det er noget af en udfordring, kan man sige. Og det er også det, der gør det spændende. Vedrørende de her tekniske rammer, ja, så er det jo, som jeg nævnede, en lang, lang række forskellige juridiske krav, og der spiller ind her, altså helt fra byggeloven jo, og selvfølgelig bygningsreglementet, som jo er et kæmpe korpus i sig selv af alle mulige krav til, hvordan forskellige ting skal udføres eller ikke må udføres. Og så er der jo krav i planlovgivningen og i servitutter, og det, der kan være forskellige byggelinjer, der spiller ind, at hvis man er i en vis distance fra en sø eller en skov eller en kirke eller noget, så kan det give nogle begrænsninger på, hvad og hvordan man må bygge. Og det kan være, at man graver ned, som sagt, og finder den her vikingegrav. Hvad sker der så? Hvilke krav rejser det så over for bygherren? Så det er et ret broget billede af alle mulige ting, som man skal være bekendt med. Det bliver ikke nogen indgående gennemgang af alle de her regler, men en sådan nogenlunde bred orientering om, hvad det er for nogle ting, hvad det handler om, og sådan at man altså kan, havde nær sagt, tage sig i agt i forbindelse med projekteringen af byggeri og anlæg, og være opmærksom på disse ting, så man ikke overser noget i sin planlægning, og så selvfølgelig risikerer at komme galt af sted senere. Så jeg håber, at det har vagt en spirende interesse, og at vi på den her baggrund får lejlighed til at ses igen til næste afsnit.